Altså, jeg kom her jo, fordi at jeg var interesseret i fedtfrysning. Og så havde jeg en snak med dig, og vi fandt en tid, jeg kom her, og fandt ud af, at det der healing ville være rigtig godt, inden jeg fik fedtfrysningen. Fordi jeg selvfølgelig har haft en masse ting i bagagen, og døjet utrolig meget med hovedpine. Jeg har fibromyalgi, og har rigtig mange senfølger af en masse ting og sager. Og så kom vi i gang med det her healing, og jeg var så overrasket over det. Altså, blodet stod ud af mig til sidst af næsen, og jeg græd, og det var så overvældende, men det hjalp jo. Jeg havde jo også en hovedpine, og den forsvandt. Alle de blokeringer, jeg havde, som jeg simpelthen gik rundt med, det var bare alfa og omega, for jeg havde ingen hverdag. For en hverdag til at fungere. Også fordi jeg har med fibromyalgi, den bøvler, og jeg synes, det er træls, og det kommer jeg jo aldrig af med. Men det har givet noget ro i min krop. Jeg føler jo for mig, at der er sket en mirakel.